Sæt dig ned i en behagelig stilling. Enten på gulvet på nogle puder eller på en stol. Vend din opmærksomhed indad. Læg mærke til dit åndedræt. Følg åndedrættet med din opmærksomhed. Bliv ved med at følge dit åndedræt med opmærksomheden. Hvis der kommer tanker eller fornemmelser og følelser, som tager din opmærksomhed undervejs, så er det okay. Når du opdager det, så vender du bare lige så stille og roligt tilbage til opmærksomhed på åndedrættet. Forestil dig nu, at når du trækker vejret ind, så trækker du lys direkte ind i hjertet forfra. For hjertet spreder sig ud til hele kroppen. Og når du ånder ud, så stråler lyset ud fra din krop og danner en cirkel omkring dig af lys. Trækker lys ind i hjertet. Lyset spreder sig ud til kroppen. Og nu lyset spreder sig fra kroppen ud til en cirkel omkring din krop.
Der bliver mere og mere lys omkring dig. Jo mere lys du trækker ind, jo mere lys sender du ud i cirklen. Og derfor vokser cirklen mere og mere. Cirklen vokser og vokser. Den fylder hele rummet, som du sidder i, og vokser ud, videre og videre. Og jo mere cirklen vokser, jo mere smelter du sammen med selve lyset, indtil der til sidst kun er lys. Indstil dig nu på, at meditationen er ved at være slut. Og vend lige så stille og roligt tilbage til lokalet her. Start med at bevæge fingrene lige så stille. Tæerne. Og armene. Og når du er klar til det, så kan du åbne øjnene og vende tilbage.